Hej, Søren. Jeg tænkte på, om vi kunne tale sammen i løbet af dagen, du og jeg. Jeg har altså lidt travlt. Er det ikke noget, du kan vente? Altså, det behøver ikke blive lige nu, men jeg vil gerne snakke med i løbet af dagen, hvis det kunne blive. Okay, efter frokost. Ja, fint. Jeg er på mit kontor. Okay. Nå. Hej. Hej. Ja, du må undskylde, jeg kommer lidt senere, men jeg var lige ude at gå en tur. Det er fint. Sæt dig ned. Ja, tak. Skal jeg tage en kop kaffe til dig? Nej, tak. Lad os hellere komme til sagen. Okay. Hvad var det, du ville? Ja, Bent, nu snakker vi jo ikke så meget sammen, men jeg er jo din tillidsmand. Ja. Så er jeg lidt interesseret i, hvordan det går med dig. Jamen, det går fint. Jeg har lagt mærke til, at du lugter lidt. Ja, jeg ser efter frokost. Og som din tillidsmand, så er jeg jo ikke interesseret i at komme på kant med firmaets alkoholpolitik. Så. Firmaets alkoholpolitik. Hvad fanden rager det dig? Du er sgu da ikke min chef. Nej. Så længe jeg ikke drikker i arbejdstid. Og ja, der var en dag, hvor jeg var ude og gå en tur med en af mine venner. Han kom forbi og var ked af det, så gik vi en tur en times tid og fik en enkelt øl. Ja, det var fint nok, men altså, jeg har lagt mærke til det flere gange. Nå? Du er måske blevet spion for ledelsen? Nå? Så kan man ikke engang gå en tur med en ven, uden at blive beskyldt for at være alkoholiker eller spritter, eller hvad fanden du har gang i? Det siger jeg. Men altså, vi er flere, der har lagt mærke til det. Nå. Det er måske de der mændfikker nede i receptionen, eller hvad? De skal da bare holde deres kæft, mand, og blande sig udenom at være glade. Er det en sammensværgelse, eller hvad? Bent, jeg tror ikke, det er din interesse, at du viser dig op. Altså, vi er her kun for at hjælpe dig, ikke? Ja. Vi skal have gjort noget ved det her, ellers ender det med, at chefen hører om det. Chefen? Ja. Du er blevet spion for dem, eller hvad? Hvad fanden har du gang i, mand? Ved du hvad? Du skulle bare vide, hvor mange der går til den her på arbejdspladsen, ikke også? Firmafesten, så du, hvor mange der gik til den? Hvad med dig selv? Du var sgu da ikke helt appelsinfri, vel? Ved du hvad? Du har kraftedeme altid haft det horn i siden på mig, du har. Ved du hvad? Du skal bare blande dig fuldstændig udenom. Du skal aldrig henvende dig til mig mere. Farvel. Okay. Jamen, så kan man jo komme så grueligt galt af steder, når man har de